Du. Die kommen mal hin, die kommen mal hin. Die kommen direkt dahin. Oh, du stoßt er da. Könnt ihr kommen? Ja, na. Ja, ich glaube da. Jeg tror ikke, du ville jo helt op. Det er lidt dumt, når der er. Når jeg er sådan. What? Er du med mig? Mig? Det er, du sagde, du var med. Han har næsten ikke lykkelig skynd dig hen til mig og få mig livet op. Hans teammate kommer lige om lidt. Jeg er færdig. Jeg har ikke noget liv tilbage.